Alle kender det. De gamle fuger er grimme og slidte. Med tiden bliver de gamle fuger misfarvet og grimme at se på. De mister deres elasticitet og bliver utætte. Dette kræver en udskiftning. Med Svalk silikonefugelsæt kan du nu selv lave en professionel fuge på ingen tid. Er det på badeværelset, i køkkenet eller andre steder, der trænger til en ny fuge, så klarer Svalk silikonefugelsættet opgaven. Påfør fugemassen og træk af med den størrelse spartel du ønsker fugen. Er du i tvivl om hvilken størrelse fugen skal have, start da altid med en stor fuge og bevæg dig nedad i størrelse. De 4 spartler muliggør fremstillingen af 16 forskellige fugeprofiler fra 1 til 20 mm. Det er nemt, hurtigt og giver et professionelt resultat. Selv en delicationsfuge er ingen sag med Svalk silikonefugelsæt. Brug den runde side af spartlen og træk af i en ca. 90 graders vinkel, så får du en perfekt nedsænket fuge. De små spartler er simple og nemme at rengøre. Efter brug tørres fugemassen af med en klud. Svalk silikonefugelsættet leveres i en praktisk plastboks, så du altid har styr på dine spartler.